Har du problemer med at tænde din Turtle Motion pizzaovn? Så se med her. For at tænde en gasovn skal der bruges 2 ting. Gas og gnister. Hvad angår gnisterne, så skal man sørge for, at der er batteri i tænderen, der sidder heromme på siden. Og når man trykker på knappen her foran, skal der komme gnister inde bagved fra begge de 2 små elektroder. Hvis der ikke kommer gnister, hvis den ingenting siger, tjek at batteriet vender rigtigt, og at det er frisk. Og tjek også, at der ikke er snavs inde omkring elektroderne. Fordi hvis der ligger snavs, kan der komme krybestrøm, og så kommer der ingen gnister. Det næste, det er, at man skal tjekke, om der er gas. Man skal tjekke, om der er gas på flasken, om regulatoren er sat ordentligt på. For at sætte en regulator på flasken, så skal man trykke op i det her skørt, så de her kugler kommer fri. Fordi så kan man få den trykket ned over, og så skubber man lige ned til allersidst, så er den spændt totalt fast. Og så drejer man bare på knappen, om den er åbnet for, og om den fungerer. Det vil sige, man skal tjekke, om der kommer gas igennem slangen. Kommer der gas igennem slangen, og du har sat den på, og du prøver at tænde, der kommer gnister, du drejer, men den tænder ikke, og du har sikret dig, at det hele er i orden, så ræk ud til os. Så må vi prøve at løse problemet sammen.